Hej alle sammen. Jeg håber, at I har haft den dejligste jul og det bedste nytår. I denne her måned, der skal vi have super meget sjov med vores allesammens elskede gel polish. Det er det mest fantastiske produkt, og det er det mest brugte produkt i vores salonger. Magnetic har en bred vifte af forskellige gel polish med og uden effekter. De har de lækreste glas gel polish, og jeg kan blive ved. Men jeg synes lige, inden vi går i gang, at vi skal se, hvad vi skal kigge nærmere på i aften. Det er vores allesammens lipsticks, og jeg elsker dem. De er fantastiske, og de findes både i glitter og uden glitter. Jeg er Henriette, og vi er Magnetic. Magnetics gel polish er super højt pigmenteret, og det er derfor, at de er mega dejlige at arbejde med, men de skal også påføres super omhyggeligt. Jeg har de rigtige tips og tricks til dig i aften, og jeg synes, vi skal kigge nærmere på den første demo. Her har vi en negl, der er forlænget en lille smule. Så tager vi og skubber neglebåndet tilbage. Så tager vi vores triangle brush, påfører lipstick. Og så kører vi den super tæt op mod neglebåndet og rundt ud mod den frie kant. Hvis I lægger mærke til, så er det et meget, meget tyndt lag. Det første lag bliver lagt, og det er for, at vi bedre kan styre det ned mod neglebåndet. Så tager vi vores pensel i flaske og påfører derefter farven. Og her kan I se, det her det er tegnet på, at den er super pigmenteret. Så tager vi Flex & Shine Top Gel. I kan også vælge at bruge Supreme Finish, eller hvad I har lyst til, men Flex & Shine er super dejlig. Se lige, hvor smuk den er. Så flot. Det er det, jeg elsker ved Magnetics gel polish. De er bare super lækre, og nogle af dem kan man faktisk være heldig, at de også bare kan ligges i et lag. Vi anbefaler altid, at de skal ligges i 2 lag, men jeg elsker Magnetics gel polish. Og grunden til, at jeg også elsker dem, er fordi de er fantastiske til også at lave nail art. Udover de almindelige kollektioner, Magnetic har, så har de også en række fede samleobjekter. Et sæt af en smuk gel polish farve med matchende glitter burde være i dit neglestudie. Glitter og almindelig gel polish, det passer bare. Det er must have. Så, hvad skal vi kigge på nu? Jeg synes, vi skal se en reklame. Ikke nok med, at Magnetic laver de fedeste gel polish kollektioner, så synes jeg også,
hvis jeg skal sige det selv, at de laver de fedeste reklamevideoer. Jeg er vild med de her videoer, de laver, og de viser farverne super flot. Jeg elsker, at Magnetic kombinerer både almindelige farver og glitter. På den måde kan man kombinere til det fedeste sæt i en neglesalon. Jeg synes, at vi skal tage og kigge på den næste demo. Så vi starter med at bruge Violet Wipes på en Colourpop. Og det bliver ført første gang i et super tyndt lag. Og den er så smuk, denne her farve. Og som jeg sagde før, så kommer der altid, næsten altid, en glitter til, der også matcher. Og den skal vi se lige om lidt. Men her påfører hun et andet lag, som er super flot. Prøv lige at se glitteren. Jeg elsker den. Den er så flot. Virkelig lækker her til vintermånederne. Hun påfører et andet lag, og prøv at se, hvor dækkende den er. Så påfører hun Supreme Finish på begge Colourpops i et tyndt lag, og det er vigtigt, at I påfører det i et tyndt lag, for at det ikke flyder ud i siderne, ned i neglebåndet og så videre. Se lige, hvor smuk den er. Her kan I se de to farver ved siden af hinanden. Og her kan I se Popcycle glitter ved siden af hinanden også. Og lipstick. Jeg elsker det her med, at man kan kombinere en almindelig gel polish med glitter, som jeg sagde før. Det fede ved det hele, det er også, at man faktisk, hvis man synes, at den ene glitter er lidt mere semi-transparent, nogle gange kan det være, at de vælger at lave dem lidt mere semi-transparent, så kan I putte gel polish farven under, og så kan I putte glitteren på bagefter. Det er også en super fed måde. I kan også kombinere både gel polish med 2 negle, og så er der 3 negle med glitter. You name it. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Vi elsker glitter. Vi elsker nail art. Hvem gør ikke det? Jeg elsker det i hvert fald. Og du kan også kreere noget super fedt nail art med gel polish. Og jeg synes, vi skal tage den næste demo. Så her putter hun Seafoam på som baggrund. Og hun hærder 60 sekunder i Twin Light lampen. Så putter hun et andet lag på af Seafoam. Så tager hun de 3 farver Seafoam, Go Green og Turkish Sea og putter på en paper palette i 3 streger. Så tager hun sit dotting tool og kører igennem, så I får den her effekt. Derefter tager hun sin ombre brush, og så kører hun lige så forsigtigt ned over neglen, så I får sådan lidt en marble-effekt. Det her, det er en super hurtig og super nem måde at lave nail art på, og jeres kunder vil elske den. Det er så nemt at arbejde med, og for lige at rette den lidt ud, så tager I jeres ombre brush og lige kører lidt ud, så I får lidt effekt ude i siderne også. Derefter tager vi Extreme Matte Top Gel. Og påfører i et tyndt lag. Og hærder i Twin Light lampen. Prøv lige at se, hvor fedt det var, og det tog jo ingen tid at lave det her nail art. Jeg elsker nem nail art, og jeg elsker alle Magnetics gel polish. Og grunden til, at jeg elsker dem, er fordi, at der bliver ikke sat nogen grænser. Jeg elsker alt ved dem, og jeg elsker specielt at lave nail art med dem. Specielt fordi, at man får følelsen af, at der ikke er de her bump i nail arten, som man nogle gange kan føle. Jeg elsker det. I er så heldige, at i den her måned, der er månedens produkt gel polish, og I får alle sammen 20% på alle vores gel polish. Det er fantastisk. Gel polish er uundværlig i din neglesalon, og I kan finde alt muligt herunder
på vores hjemmeside, og har I spørgsmål, er I mere end velkommen til at kontakte os, og så sidder der nogen bag skærmen til at hjælpe jer. Lad os gå videre med den næste demo, som er med Cat Eye Gel Polish. Så vi starter med et lag af Ruby Cat Eye. Så tager vi et andet lag med den samme. Og her skal I ikke hærde denne her del. Det er meget vigtigt, at I ikke hærder. I må hærde det første lag, men ikke det andet lag. Så tager I jeres magnet og kører henover. Prøv lige at se, så får man den her fede magnetstribe. Herefter prøver hun at putte den på en mørk baggrund, altså en sort Colourpop. Det er den samme Ruby Cat Eye. Tager din magnet henover, og prøv lige at se, hvor fed den blev. Så I får 2 forskellige look, alt efter hvad for en baggrundsfarve I har. Jeg elsker alt ved Cat Eye, jeg synes det er sjovt at lege med. Herefter tager vi Gel Polish Quince Cat Eye. Putter et lag på. Putter et andet lag på. Med Cat Eye er det vigtigt, at hvis man ikke har en sort baggrund, at man så har 2 lag. Her bruger hun den runde ende af magneten. Prøv lige at se, hvor fedt det er. Det giver et helt andet spil. Her putter hun den på den mørke baggrund. Det er vigtigt, at når I arbejder med Cat Eye, hvis I bruger en Colourpop holder eller et eller andet, at I ikke har noget magnet nede i bunden, for så kan magneten ikke arbejde korrekt. Se lige her. Så alt efter hvad for en baggrund man har, så er det, om man er mere til det synlige, eller mere til det lidt trukket tilbage. Herefter putter hun Supreme Finish på. Og så får I den her swirl-effekt, hvis I bruger den runde ende. Se lige, hvor fedt det er. Jeg elsker Cat Eye. Hvem elsker ikke Cat Eye? Det gør jeg i hvert fald, og jeg synes, det er en super nem måde at lave super fine negle og design i din neglesalon. Det er super nemt at arbejde med, man skal bare lige finde teknikken, og jeg håber, at I har fået lidt af teknikken her i denne her demo. Inden vi går videre, der synes jeg lige, vi skal tage et kig på Cat Eye-reklamen. Magnetic udvikler hele tiden produkter til jer ude i salonen, også for at gøre jeres arbejde meget nemmere. De prøver hele tiden at være med på beatet og finde på det nyeste nye inden for negleverdenen. Jeg synes, vi skal tage et kig på den næste demo, hvor der sker noget spændende. Vi skal have fat i Pearl Effect Gel. Jeg elsker den. Den er så flot. Den er en form for milky look-ish, men med et lille snært af glimmer. Så hun starter med at putte et
lag af gel polish. Pearl effekt på. Top gel. Og så tager hun sit dotting tool, og så kører hun simpelthen rundt. På den måde så får hun den fedeste effekt ned i neglen. Og så putter hun Supreme Finish på. Og prøv at se her. Prøv lige at se, hvor fed det er, både matte og i Supreme Finish. Jeg elsker det, og det er super, super nemt. Herefter tager hun Gel Polish, Pink og Cheyenne på en paper palette, og så mixer hun det faktisk ned i Pearl Top Gel. Spændende. Så fik vi de fedeste pink og lyserøde farver. Lysblå. Prøv lige at se, hvor fedt det er. Det er så lidt, der skal til for... Det er det, jeg elsker ved Magnetic. Det er, at man kan mixe og matche, og man kan blande, som man har lyst til. Alle produkter kan kombineres på forskellige måder, og jeg elsker alt ved det. Det er super vigtigt, at du har glas gel polish i din salon også, men det er også mega nice at have det til at lave nail art. Du kan også bruge gel polish inde i neglen, altså når du bygger op, og det er det, vi kalder for indlæg. Jeg synes, vi skal tage et kig på den næste demo, hvor vi leger med indlæg. Så hun har forberedt neglen, hun har lavet en forlængelse, og herefter påfører hun grøn glasgel polish. Så putter hun blå glasgel polish helt op til den frie kant. Og det er meget vigtigt, at I putter et meget, meget tyndt lag på, for hvis I lægger det for tykt, vil I, når I begynder at føle, at I får nogle skygger, som vi ikke har lyst til. Herefter tager vi bladguld eller folieguld, alt efter hvad I vil, og dupper ned i stikkelager. Og jeg elsker de her bladguld. De findes både i sølv og i rose. Det er noget af det bedste. Herefter tager hun base and top, og hun bruger Detailer 3 til at putte det på med. Hun hærder det ikke. Herefter tager hun nogle crushed opals i blå, putter ned i det uhærdede base and top, får dem placeret, som hun ønsker. Så putter hun endnu mere blå glasgel polish over de her opals, og det er for at få lidt mere effekt. På den her måde kan I lege med nailarten nede i neglen, så I får nogle flere skygger, nogle flere fede effekter. Så retter hun lidt til i forhold til, hvis hun lige synes, der mangler en lille smule nede ved neglesengen. Herefter tager hun Power Gel Clear, og her bruger hun Prestige Brush nummer 10. I kan også vælge at bruge Power Brush, det er op til jeres valg. Og hun sørger for at putte det helt op til neglesengen. Her er det altså super vigtigt, at I sørger for, at der ikke er nogen bobler i, og at I arbejder lige så forsigtigt med det. Power Gel Clear er super clear, når at man putter topcoat over, så I skal ikke være bange for at bruge det. Herefter der filer hun neglen i facon, og filer den franske kant pæn, filer siderne til, og hun bruger en hygiene file. Jeg elsker hygiene file. Jeg elsker, at vi kan skifte bladene lige så tosset vi har lyst til, for efter hver kunde. Vi ikke skal desinficere på samme måde, som hvis at man havde en almindelig fil. Herefter påfører hun True Color, og det er fordi, der ikke er noget UV-filter i. Det er lidt op til jer, om hvad for nogle topgels I gerne vil bruge, men når man har mørke farver, specielt sort, så er det vigtigt, at man måske ikke bruger en topcoat med UV-filter, fordi så får I det her blå skær. Prøv lige at se, hvor flot et resultat. Jeg elsker indlæg, og det håber jeg også, I gør. Jeg ved, at der er mange af jer, der synes, det er super fedt at lege med, og når man først har det inde under huden og sidder og leger med det, så bliver det faktisk super nemt. Man skal bare lige have idéerne oppe i hovedet, og det er kun jeres fantasi, der sætter grænser. I er så heldige, at i den her måned, der er månedens produkt Gel Polish, som vi alle sammen elsker, og der er 20% på alle vores Gel Polish. Så det er bare med at komme ind og shoppe på vores hjemmeside, som I finder herunder. Vil du vide mere omkring vores gel polish, nail art, vores pensler,
you name it, er I mere end velkommen til at kontakte Magnetic Nails Design Danmark, og så sidder de klar bag skærmen til at hjælpe jer. Jeg er så glad for at være her og vise jer det her. Vi er så glade for, at vi kan tilbyde jer de her månedens produkter, og vi håber, at I vil elske at have sjov med gel polish. Jeg om nogen elsker at bruge gel polish. Jeg bruger det hver evig eneste dag. Jeg bruger det til nail art. Jeg bruger det til en full cover. Det er kun jeres fantasi, der sætter grænser. Jeg håber, I fik en masse lækker indspo med jer i dag, og at I har lyst til at prøve det derhjemme bag skærmen. Vi vil elske at se det på vores sociale medier. Næste måned, der skal vi snakke om nail art, men indtil da, vi ses. Jeg er Magnetic. Hvad er du?